Inger, da du skrev til mig og sagde, at nu skulle vi ud og se på biler, der startede allerede ved 1912 og øje efter, så blev jeg godt nok lidt nysgerrig. Ja, for det går fra 1912 og så til 77, tror jeg det bliver. Ja, det bliver spændende. Og meget spændende. Meget spændende. Meget, meget fine biler. Og det her ude i Tinning, i det gode jyske, ved Connie og Søren. Ja. Så vi skal ind og se 8 fine biler, og vi får faktisk også lov til at køre i et par stykker af dem. Ja. Så jeg går bag ved kameraet, og så vil vi bare sige velkommen til endnu en film fra Veteranbilmadammerne. Ja, Søren Pedersens 8 biler repræsenterer 7 årtier, og han har ikke nogen rettesnor, når han er ude og kigge på biler. Han køber biler med hjertet. Men lad os starte med den senest tilkomne bil. Den kunne jeg ikke stå for. Det er også fordi, vi kan godt lide at være med til den der styrkeprøve. Det er sådan et gammelt billøb, hvor bilerne skal være ældre end fra 25. Det går på skift mellem Danmark, Norge og Sverige. Det kan vi godt lide. Så var jeg nødt til at have sådan en, der var fra 1912. Det er en Willys Overland, altså en amerikansk bil. Og hvor speciel er den? Ja, den er ikke særlig speciel, men vi kan prøve at kigge ned i motoren. Ja, det synes jeg. Den er lidt anderledes end andre motorer. Nå. Alene at komme derind? Ja, det kan godt volde problemer. Ja. Det er det, man kalder med 4 enkeltstående cylindre. Normalt er motoren jo samlet i en blok. Ja. Det er det ikke i den overgang her. Er det praktisk i og med reparation? Nej, det tror jeg ikke, men det har nok været lettere at støbe dengang. Ja. Det der, det er smøreapparatet. Motoren er ikke tryksmurt. Den får en dråbe olie ned til smørstæderne sådan en gang imellem. Og justerer du det der? Nej, det kan man godt gøre, men okay. Nu er det justeret. Ja, men det er det, de er til? Ja. Ja. Vi kan prøve at starte den, så kan du se, at de vipper sådan lidt op. Ikke? Okay. Det vil vi rigtig gerne. Vi elsker lyd. Nå, det gør I. Ja. Ja, men vi kan godt prøve. Og det er med håndsving? Ja, det er den eneste mulighed, der er. Det var lidt for hårdt. Nå. Tændingen fra. Ja. Hvor langt sådan ligger du at køre rundt med den, altså i afstanden? Ja, vi har lige været i Helsinge til styrkeprøve. Ja, den var jo i Danmark her, ja, i 23. Ja, ja. Næste år er den i Kristiansand i Norge. Ja. Så der kører vi så til Hirtshals, og så tager færgen over. Ja, det er en styrkeprøve. Ja, det er det. Ja. Det er det. Så det er det? Jeg glemte at fortælle dig, at når nu den har smurt der en 100 km eller et eller andet. Ja. Så er bundkarret fuld af olie. Normalt er der ikke olie i bundkarret, ligesom i andre biler. Nej. Men når den har dryppet alt det olie ned, så er bundkarret fuldt. Så kører man ud på en græsmark og lukker olien ud. Man kan også bruge et kar. Ja. Ja, det snakker vi ikke om. Nej. Og hvad gør du så? Så hælder du ny på? Så hælder jeg ny olie i den her. Så kan man se, hvor mange. Det står cirka deroppe til lige nu. Ja.
Så når den er tom, så skal der frisk olie i. Hvordan fik du den her bil? Det var, fordi vi var til styrkeprøve i Citroën'en derhen. Den kan også køre med? Ja, den er fra 20. Ja. Og der holdt den her med et til salgsskilt på. Og det synes jeg, at jeg måtte, så måtte jeg køre den. Du kunne ikke komme hjem uden? Nej. Ja, vi kom faktisk hjem, men så ringede jeg til ham og sagde, at det går ikke det her. Jeg bliver nødt til at købe den. Du er ikke rolig? Nej. Nej. Det har vi hørt om før. Ja, det er en sygdom. Ja. Men den har jo også fået lidt et specielt navn, jo. Ja. Her i huset. Conny kalder den Skrumlet, fordi det er en stor bil. Den er stor, ja. Men jeg kan godt lide at køre i den. Der er en god trækkraft, og det kører godt. Og der er lidt at passe. Fordi, det er der også. Altså, hvordan giver du gas i den, for eksempel? Ja, det kan være her. Ja. Der er også en frypedal. Ja. Men ellers er det med håndgas, og det er tændingen. Og det er efter, hvor meget du belaster, så sætter du højere og lav til den. Ja. Ja. Den skal helst starte i lav, helst så slår den tilbage. Ja. Når vi ser, at du drejer på håndsvingen, drejer den så frem til kompression, og så... Ja. Okay. Så skal den bare have... Ja. Og gearne, det... Fuldstændig som normale, nyere biler. Ja. Så det er ikke den store udfordring? Nej. Det er det ikke. Nej. Så, men hvad stand var den i, da du ser den, og har du gjort noget ved den? Nej, jeg har ikke gjort noget ved den. Du har bare pusset den, og så er det det. Ja. Vil du lige vise os de små døre, for de er jo bare så fine. Faktisk god nok indstigning alligevel. Ja, det er der. Selvom det er så småt. Ja. Og alt det her, det var lavet ligesom det skal. Ja. Det er ikke noget ekstra. Nej. Og Søren, hvordan kommer jeg så ind i den her bil nu her, hvor vi skal ud og køre? Ja, det kan vi jo gøre her i hvert fald. Nå ja. Jeg prøver så at være fine trin bræt her og træde på, kan jeg lige vise. Sådan der. Og så træder jeg op her. Det er meget fornemt. Sådan. Ja, hvor er du den her? Så er jeg klar. Fortæl lige, hvad det er for en model, vi sidder i. Det er en Citroën. En A-model. En karosseritype, der er et torpedo. Hvis det havde været en Chevrolet eller en Ford, så havde det nok hedet en Touring. Men Citroën kaldte det en torpedo. Så det er en åben bil, og der er ikke noget sider. Der er en sejldue, man kan tage over, hvis det skulle komme regn. Og man kan vippe forruden? Det kan man godt, ja. Så man får lidt luft ind? Ja, den ser fast. Ja, det er godt nok. Den lader vi sidde. Der kommer masser af luft ind. Ja. Ja. Vi er klar. Ja. Hvad overgang skal vi lige vide? Den er fra 20. Fra 20? Ja. Og hvor meget maskineri har vi i hovedet? 18 heste, hvis de er hjemme alle sammen. Ja, det prøver vi så nu. Ja. Og så fortæller du lige, hvad du gør, når du skal starte her. Jeg trykker bare på starteren, der selv starter på sådan en bil. Man kan også starte den i svinget. Men lad os nu prøve den her. Sådan. Den kører fint. Det gør den. Og vi har en på bagsædet jo. Det er helt fantastisk. Og der er ingen af os, der har sikkerhedssele på? Nej. Nej, nej. Det findes ikke. Nej. Hvor har du fundet den her bil? Ja, det var en mand fra Sjælland, som havde haft den med hjem fra Finland. Og han ville egentlig have restaureret den, men det kom han ikke i gang med. Så købte jeg den, og den var meget dårlig. Jeg har selv lavet forskærmene for eksempel. De er banket ud over en sandsæk. Det er ikke det store problem at lave et skærm, men at lave to, der er nogenlunde ens, det kan godt være et problem. Og modsat hinanden jo. Ja, det er rigtigt. Der kommer det svære. Der kommer det svære. Hvor mange gear har den? Tre. Hvad kører vi nu? Det er tredje gear. Ja. Selvom det ikke går særlig hurtigt. Er der nogle bestemte ture, du kører i den her? Nej, ja, vi har... Jeg har kørt mange styrkeprøver i den. Den har du også kørt styrkeprøver? Ja.
men ellers lokale ture, der skal ikke være for langt. Skal den også være hjemme, inden det bliver mørkt? Nej, der er elektrisk lys på. Hvad tophastighed har du? Ja, det er vel 50-60 stykker. Det er stille og roligt. Ja, det er det. Ja. Du kan lige overhale cyklerne. Ja. Ja, det går bedst ned ad bakke. Og hvad kan du se hernede på instrumenterne? Jeg kan i hvert fald se olietrykket. Ja. Og så hvor hurtigt vi kører. Den er vist gået i stå. Og nu skal her, vi jo lige udenom en BMW her. Ja. Så kan jeg se, hvad klokken er selvfølgelig. Ja. Og at den lader. Ja. Det er jo en god ting. Og det er retningsviser. Ja. Og retningsviser giver jo god mening. Den smækker ud. Ja, det gør den. Ja. Og så skal den stå og blinke. Ja. Det skulle de ikke i gamle dage, der skulle de bare lyse. Ja. Kan vi lige høre hornet også? Men det vil sige, at den her bil, den har du selv bygget op og valgt farver og det hele? Ja, det har jeg. Hvor mange år var den undervejs? Ja, jeg har jo ikke arbejdet på den hele tiden. Men 4-5 år skal det nok have taget. Og så er vi hjemme igen? Så er vi hjemme igen, ja. Hvor mange findes der af den her? Kan du spørge? Hvor mange findes der af den her? Jeg ved ikke. Jeg tror, i Frankrig findes der en hel del. Men nok ikke. Det er nok den eneste i Danmark. Ja. Jeg foreslår, at vi ikke kører ind i nogen, fordi det ville være kedeligt. Ja. Når det er ens egen. Det lader vi så være med. Og når du stopper, hvad gør du så? Så kortslutter jeg magneten. Så stopper den. Ah. Der er magnettænding. Ja. Vi kan lige gå ud og kigge i motorrummet. Det kan vi. Ja, den er jo på 18 heste, hvis de ellers er hjemme alle sammen. Det er de nok ikke mere. Men den kører nu udmærket. Skal vi starte den? Ja, du må gerne lige vise, hvordan du også kan med håndsving måske. Ah. Ah. Jeg er jo selv starter på sådan en. Ja, det så vi jo før. Ja. Så. Det der messing på den her bil, det er som det skal være. Ja. Der er ikke krom. Nej. Nej. Det kom først i 21, tror jeg. Okay, der begyndte man at få krom. Ja. Okay. Har du gjort noget med motoren? Nej. Det er bare det eneste, jeg ikke har lavet. Den er som den var engang. Vi vil gerne lige se vindspejlet, når du slår det op. Ja, det er jo lidt omstændigt, men... Det giver god mening, fordi jeg tror, der er luft i den her omme. Ja. Ja. Så kan man trække det endnu længere tilbage, så man ser næsten helt... Helt op af det? Ja. Ja. Men der er alligevel god plads omme. Ja, ja. Det er der. Og Kalesia er der jo også. Det er der. Det er rigtigt. Og den går helt frem til forhuden. Ja, det er godt. Det er ikke sådan, at chaufføren sidder i regnvejr, som vi nu... Nej, dog ikke. Nej. Og vi kan lige kigge her ned på din pralekasse. Ja. Styrkeprøver, den har været med til. Det er faktisk mange gange. Ja. En halv snes. Ja. Og dem, der sidder på kufferten her, er det til den her bil? Ja. Så er der plus de andre? Ja.
Okay. Vi står faktisk her med forklaring på Citroën-logoet. Ja, det er de der spiralskårende tandhjul på bagtøjet. Og det er på din bil? Det er det. Og det er det, Citroën udvikler? Det er det. Og det er genialt, fordi man er fri for at have trykkugleleje og sådan noget på, da der er ingen aksial belastning, som der er i alle andre bagtøjer. Nej. Og det er jo det her, vi kan se. Det er det der vinkel, som er Citroëns logo. Ja. Vi skal ud og køre en Ford T fra 1924. Og den har jeg lidt specielt gear, et såkaldt pedalgear. Og det man gør, det er, at man løsner håndbremsen her, så den står i sådan en midterstilling. Og så kan man starte. Og så skal vi til at køre. Så starter vi. Nationalitetmæssigt, der skifter du jo lidt, og nu er du ved en englænder her. Ja, det er rigtigt. Jeg er jo ikke sådan en mærketro, kan man sige. Men det er i hvert fald en engelsk bil, og den kommer, eller den har kørt ned i britisk Guyana i Sydamerika oprindeligt. Og det var en dansk oper, som gjorde tjeneste dernede, som havde den med hjem til Danmark. Hver år, cirka? I nogen af 50. Og han kørte i den, ja, også i Danmark. Og så fik han den skilt af, fordi den skulle restaureres, og så kom han ikke videre med det. Sådan går det ofte. Ja. Så solgte han den til en, som fik købt en masse nye dele hjem til den fra England, og også begyndte at restaurere den. Og så skulle han flytte, og så gik det lidt i stå. Og så flyttede han igen, og så indså han, at han ikke fik den samlet. Så jeg har købt den i papkasser. Og der vil jeg i hvert fald sige, at det er lettere at samle den, når man selv har skilt den ad. Og jeg tror også, alle de gange, han flyttede, der er forsvundet en eller to papkasser undervejs. Men den er i hvert fald samlet. Er det til at få delene til den? Ja, englænder, de gemmer alverdens ting. Har du så selv rejst til England og fundet Nej, noget? Nej, det er på nettet. Og det er jo en Riley med preselector gear. Og hvad er det? Ja, det er en forvælger gearkasse, kan man også kalde det. Og det er så, man kan stille. Når man kommer til et sving, så stiller man i det gear, man nu gerne vil ud af svingen med. For eksempel gear ned i anden gear. Og så når man kommer ud af svinget, så sparker man koblingen ned og slipper den igen. Så skifter den. Det går lynhurtigt. Lidt automatgears? Ja. Men man kan selv bestemme, hvilken gear den skal skifte til. Kan man også lave kickdown? Det kan man. Okay. Så der kan få fart på opad? Ja. Nu står den lige neutral. Og så giver man selvfølgelig op 1, 2, 3, 4 osv. Og så når man kommer ud af svinget, så kan man så gear ned til anden gear for eksempel. Og så når man sparker koblingen ned og slipper den igen, så skifter den.
smart. Ikke før. Meget, meget smart og enkelt ting, men ja. Hvordan er det så holdbarhedsmæssigt? Det ved jeg ikke. Det er ikke gået i stykker endnu? Nej, det er heldig nok. Ja. Så hvor længe har du haft den her bil? Ja, jeg har nok haft den i 30 år. Ja? Var det dit første restaureringsprojekt? Nej, du har været i gang mange gange. Okay. Ja, ja. Kort sagt. Der er også nogen, jeg har solgt. Ja. Og skal vi så se motoren? Kigge? Ja. Ja. For en gang skyld har man faktisk benplads inde i kabinen. Det er rigtigt. Ja, det plejer jo bare at være kort og kontant. Ja, det er så rigtigt. Har man motoren på knæene. Ja. Det er så med to karburator og... De små hundehuse, som vi siger, ikke? Ja. Ja. Ja, det er ikke overliggende knastaksel, som det kunne se ud til. Det er bare ventilen ved armene, der sidder deroppe. Ja. Har du haft en skilt lavet i motoren? Ja. Den har du lavet? Ja. Ja. Men ellers har du holdt det original? Det tror jeg. Ja. Meget fin. Fin lille motor. Hvor mange kubik? 1200, tror jeg. Ja. De fandtes også med 6 cylindre. Det har der været lidt sjovere. Jamen, men den gør det jo fint nok. Ja, ja, ja. Måske også er det fint nok til gearsystemet. Ja, det tror jeg da. Ja. Så, jamen, det er det. Hvad har du, hvad de her mandelure, hvad er det til? Det er bare, hvad her det? Nå, gode sager. Ja. Værktøj ved hånden. Bundkraften, ja. Ja. Men fint nok, men lige har den hylde, der er lukket. Ja. Og så en læder lige til at beskytte. Ja, ja, hvis man skulle komme til at... Ja. Årgangen er det... 35. Ja. Så det er en førkrigsbil. Ja. Er der nogle bestemte ting, du kører med den? Nej. Nej, det er hygge. Ja. Der er nogle englænder træf, det har vi ikke været med til. Men det kunne man gøre. Ja. Ellers er det bare lokale ture. Ja, og... det er det. Ja. Og sådan rimelig... Du bruger den rimelig. Ja, det gør jeg. Ja. Ja. Vi går til en lidt større bil, kan man godt sige, og et andet nationalitet. Ja, en amerikaner, en Chevrolet fra 1932. Og det er lidt en speciel model. Det er jo selvfølgelig Chevrolet, der har lavet undervogn og herind til torpedoen. Og så bliver de sendt til en tysk fabrik, der i Glaser, som lavede det der 4-personers cabriolet-karosseri. Det havde Chevrolet ikke. Han havde kun en 2-personers eller en touring-model, hvor man ser helt åben. Og så ser svigermor normalt lige en bagklap bagved. Her har hun fået lov til at komme med ind. Ja, det har hun nemlig, ja. Men og så kom de tilbage til Amerika, og så dem, der havde flere penge end naboen, de kunne købe noget i europæisk design. Men rammen er lige lang. Det er det samme. Ja. Den der tyske glæsefabrik, den laver karosserier til flere modeller. Der findes også i Ford, for eksempel. Ja. Og Opel og... Men meget fint. Prøv at åbne døren, fordi det er jo en voldsom stor indstigning. Ja, der er plads. Der er plads. Ja. Og de her, det er også til afskærmning. Ja, det er siderugerne. Når det er siderugerne, der holder op, den holder. Men en detalje. Den er helt lukket, når kalaschen kommer op. Sådan. For jeg tror, den måske også har noget afskærmning til bagsædet. Nej. Hvor meget har du gjort ved den her, Søren? Ingenting. Den er købt? Ja. Og bruger? For mange år siden. Ja, og du bruger den? Ja. Og den har noget helt specielt i bunden også. Fodbrynd. Ja. Footwheel. Ja. Og, men sjovt nok har den jo bagi, så man bedre kan have benen. Ja. Og ikke ved... Ikke for højden. Nej. Nej. Fordi det kan jo hjælpe lidt til nogle lange ben. Det er rigtigt. Men en fin detalje. Og sæden, dem folder man frem, når man skal... Det gør man. Ja. Ja, men der er jo... Så er der plads til at komme ind. Har du kørt brudekørsel med den også? Ja. Ja, lidt. Ja. Men det er ikke så nemt som i gamle dage. Nej. Motormæssigt, hvor ligger vi henne der?
Ja, det er jo en 6-cylinder, og det er virkelig, hvor mange hestekræfter der er. Der er jo ikke noget næsten at sige andet, at der er god plads. Nej, det kan man sige. Ja, også herude. Ja. Og med luftindtag så fint. Ja, det er vel den flotteste model, de har lavet. 33'eren, der er kun køleribber på, for eksempel. Ja, så meget fint. Jeg tror, det er den eneste i Europa med det karosseri. Der findes en 31'er i Holland. Ja. Men 32, det tror jeg, det er den eneste. Ja. De allerfleste kom jo tilbage til USA. Jeg oplevede det nok. Ja. Ja. Hvor fandt du den? Jeg var ansat ved Axel Rasmussen over i Storing. På et tidspunkt, hvor jeg ikke rigtig havde noget andet at give mig til, så restaurerede jeg de gamle biler derovre. Og da han var færdig med den her, der havde han nok ikke flere penge, ham der skulle have den lavet, så købte jeg den. Så du faktisk selv var med til at lave den arbejdsmæssigt? Ja. Ja. Så vidste du jo også, hvad den bestod af. Det er rigtigt. Ja. Så der kom den hemmelighed. Ja, det gjorde den så. Så det var fint. Ja. Og næsten lokal for dig jo. Ja, det er det. Ja. Så, jamen, en fin bil at have. Den passer godt ind i samlingen. Ja, det gør den. Ja. Så springer vi 22 år frem til 1954. Ja. Et nyt lille barn i huset. Ja. En MG TF'er. Og den er der jo ikke så meget at sige om. Den er købt sådan her. Og det er jo fantastisk, man kan købe noget så fint. Ja. Det er i Fredericia i foråret. Ja. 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 Det er betydeligt lettere end at selv lave den. Ja. Og faktisk også billigere. Ja, det er det. Meget billigere. Man får ikke noget for sit eget arbejde. Nej. Og ser jo rigtig fint ud over det hele. Ja. Og TF, det er jo deres lidt specielle. Der er ikke så mange af TF'erne. Nej. Det her, det er den lille. Ja, 1250 kubik. Den findes også i en 1500. Ja. Men helt regulær bil. Ja. Lige til sommerkørsel. Ja. Og vi fik jakker og hæt og alt udstyret med. Det fulgte med det hele. Ja, det fulgte med det hele. Ja. Så dejligt. Ja. Også at den er trods alt venstrestyret. Ja. Det er jo ret. Ja, det er da rigtigt. Prisen har jo ellers tit noget at sige på, om det er højre eller venstre. Ja. Men det er dejligt med en venstrestyret. Ja. Mange gamle biler, kan du også se der, de er jo højrestyret. Ja. Det brugte man jo i gamle dage. Ja. Der var det ligesom vigtigt at kunne se grøften. De få biler, der kom forbi, det var ligegyldigt. Det var ligegyldigt, og hestene de sprang af vejen og kørte vejen. Ja, ja. Ja. Men jeg synes nu, det er dejligt at køre med den side, der passer hjemme. Ja, men det er da rigtigt. Så har vi ikke sagt noget om, hvad der er rigtigt. Nej, nej. Det er rigtigt. Det skal vi endelig ikke sige noget om. Nej. Og du kan lægge forruden ned. Det er også en fin detalje på den her. Det kan man, ja. Ja. Og vindspejle det hele. Ja, lige får jeg sådan nogen sat på, for det blæst meget ind. Ja, det giver meget med de små her. Ja, det gør det. Og det er de sødeste vinduesvisker, med den sødeste model. Ja. Men fint restaureret. Ja, det er den. Ja. De hvide nummerplader, Søren. Ja, det det er midlertidigt, det gør. Ja, det er midlertidigt. Ja, det er midlertidigt. Ja. Det har vi vedtaget her. Ja. Det er bekræftet. Ja. Fordi det var for, at I kunne komme ud og køre med det samme. Præcis. Ja. Og den havde jo også pladerne på. Nå, den havde også pladerne på. Jamen, så var det jo bare så nemt. Kørte du hjem fra Fredericia så? Ja. Ej, men hvor fantastisk. Det gør vi. Her bliver vi jo så ved MG. Det gør vi. Og der er jo de pæne nummerplader på. Ja, og så er vi jo oppe i 58. Ja. En A-model. Ja. Og den er jo, ja, ligesom alle andre A-modeller. Der er jo ikke så meget at sige om det. Nej, det er ikke med overliggende knastaksel. Nej, det er den er helt almindelig. Helt almindelig. Ja. Og her skal du så åbne den her vej. Det skal man, for. Hvis man kan det. Ja, hvis man kan. Ja. Hvor længe har du haft den, Søren? Den har vel haft en halv snes år. Ja, så burde du da vide det. Ja. Har du restaureret noget på den? Det har jeg ikke. Jeg har købt den sådan her. Ja. Med det hele? Ja. Så fint.
Og en nem kørt bil, ikke? Ja, det er det i hvert fald. Og nem at få reservedele til? Også det. Man kan få alt til den. Og de holder mange arrangementer også? Det gør de. Ja. Det er en god klub. Ja. Det er en god måde at starte veteraninteressen på. Det er det helt sikkert. De har lige haft jubilæum på Hindsgavl. Det har de. Der var det svært ikke med. Nej. Men nem bil at køre og bruge. Har I været lidt på tur? Ja, det har vi. Ja. Man burde køre en tur til England i den. Ja. Goodwood kan anbefales. Det kunne være rigtig godt. Ja. Det er virkelig noget, der er sjovt. Ja. Men den lader du være, som den er. Ja. Nu er det så at være lidt sød og så sige, at det er okay med de hvide nummerplade her. Ja, det er det. For den er fra 77. Og det skifter i 76? I 76, ja. Med de to bogstaver og fem tal. Lige nøjagtigt. Ja. Så det er okay at have den her? Det er det, bestemt. Det er din hverdagsbil næsten? Ja. En 450 SLC. C står for coupé. Hvis det er en SLK, så er det med cap. Så er det en kalesje. Ja. Ja. Men du har soltag jo? Ja, det er soltag. Trods alt. Det er rigtigt. Skal vi kigge ned til motoren? Ja. Har du selv lavet noget på den? Ja, og skiftet et forskærm og lavet lidt rust. Og har lavet lidt på den? Ja. Og det er ind igennem stjernen her? Det er det. Åbner, ja. Den er på 5 liter. 240 heste, tror jeg det er. Så der er rigeligt med power. Og det er fordi der er alu-topstykker på? Ja. Ja. Det plejer det ikke at være? Nej, det plejer at være støbejern. Ja. Så det er lidt en speciel model. Kan vi se, om den kan køre også? Ja, det vil vi gerne høre. Så fint. Men det er et af dine kæreste ejer, når du sådan bruger den. Ja. Ja, det ved jeg ikke. Man skal også bruge dem. Bruger den kun om sommeren. Ja. Og når du så trækker på det, hvad er så det kæreste ejer, du har? Ja, det er den nyeste. Det er den nyeste. Nej, sådan er det altid. Det er altid den nyeste, der er den bedste. Det er det, der vi i huset bliver kaldt skrummel. Ja, det er rigtigt. Men en dejlig skrummel er den gamle. Ja, det kan man sige. Og så har jeg jo spørgsmålet. Hvad vælger du egentlig din bil ud fra? Ja, det ved jeg jo ikke. Du kan se, at der er lidt forskelligt. Ja. Og ja, jeg køber bare den, jeg synes, der ser flot ud og ser sjov ud. Og så helst så gammel som muligt. Ja. Og jeg vil alle helst have en fra 1905. Det er det næste. Ja, det er det. Du arbejder der nedad, ja. Ja, det gør jeg. Jeg vil gerne med til London Brighton løbet. Men det er dejligt at se din samling, og at du har den som også noget, du bruger. Det gør vi.